Brand og rydning i Horsens skal lægges sammen med kommunens driftskor på Endelavevej. Årets nytårsparole fandt dog sted i de hidtidige lokaler på Torsted Allé. Det skete med musik. Der var et stort opbud af fuldtidsansatte, deltidsansatte, frivillige, samarbejdspartnere og gæster til parolen. Borgmesteren talte og kom ind på den fremtidige sammenlægning af brand og redning og den kommunale driftskor. Jeg ved, at noget af det, der har fyldt mig på brandstationen i de forgangne år, er analysearbejde af byrådets beslutning om dels at sammenlægge brand og redning i driftskoren, dels at konkurrenceudsætte brandslukningen i 2015. Beredskabschefen gennemgik Horsens Brand og Rednings årsberetning. Der i års løb gjorde meget ud af at forklare virksomhederne og butikkerne og institutionerne, at det ikke er for brandmyndighedernes skyld, at de skal overholde de tilladelser, der er givet i forbindelse med byggeriet, eller de regler, der er gældende i forhold til driften af institutionerne og lokalerne. Det er for virksomhedernes eller butikkernes egen skyld, eller for de personer, der befinder sig i lokaliteternes sikkerhed, at tilladelserne og forskrifterne skal overholdes. Hvis de ikke overholdes, kan det medføre en meget større brand- og røgudbredelse, og i værste fald, at der er personer, der ikke kan komme ud af bygningen og i forbindelse med branden, eller komme ud af bygningen i forbindelse med branden og dermed omkommer. Vi har desværre oplevet, at der i forbindelse med arrangementer, hvor der er mange mennesker samlet, ikke er foretaget den fornødne kontrol af flugtveje med videre. Også beredskabschefen kom ind på brand- og rednings fremtidige fusion med den kommunale driftskor. Det er besluttet at sætte et ekstern konsulentfirma til at komme med et andet forslag til indretning og beregning af udgifterne. Det resulterede i, at udgifterne er blevet reduceret fra omkring 17 millioner til 4,7 millioner, og en række af ombygningerne er ændret til midlertidige løsninger. I forbindelse med budgetforlig er det ligeledes besluttet, at brandslukningen skal konkurrenceudsættes i 2015. Der ligger dermed en stor udfordring foran os, og jeg er rigtig glad for, at der nu er udpeget en projektchef, så vi kan komme i gang med arbejdet. Jeg er dog min tvivl om de beregninger, som baskerne har foretaget, er realistiske, og om budgettet på de 4,7 millioner holder i det lange løb. Der ligger som sagt mange... Efter talerne blev der gjort klar til de traditionelle gule ærter.